Godmorgen og velkommen til borgmestre, chefer i de kommunale og regionale forvaltninger, direktører fra forsyningsselskaber. Vi skal have morgendebat om energipolitik og fremtidens grønne afgifter. Jeg har glædet mig enormt til at stå her, for der er jo intet, der skaber fællesskab som sådan en kæmpestor ydre udfordring. Vi vågner op til FN's klimapanel, der vurderer, at vi da sådan set godt kan begrænse den der varmestigning. Det kræver bare, at vi virkelig spænder livremmen og får fut i maskineriet. Hvordan det kan oversættes til en dansk kontekst, det er noget af det, vi skal diskutere her til formiddag. Vi spørger, hvad betyder den grønne skattereform og Putins krig for kommunerne og forsyningsselskabernes klimaindsats? En hel del kan jeg godt betro allerede. Og så er det jo et debatmøde, et dialogmøde, så prøv lige at se her. Jeg har en QR-kode til Slido. Og den vil jeg gerne præsentere med det samme, fordi jeg ved jo, at uanset hvor digitalt indfødte vi næsten er efterhånden, så skal man lige kigge på systemerne et øjeblik, før man er klar til at bruge det. Men det er jo altså det værktøj, vi bruger her til formiddag for at gå i dialog med hinanden. Så skriv spørgsmål, kommentarer, så snart I har lyst. Jeg er jo sådan en journalist, der godt kan lide en brændende platform. Nogle gange bliver de dog lidt rigeligt brændende, og det er måske det, vi oplever i øjeblikket. Så derfor så har jeg hæftet mig ved et par tal, som trods alt gør mig optimistisk. Nemlig, at vi sådan set kan reducere vores brug af gas med nærmest 80%. Det er immer væk en chat. Det knap så gode er, at vi først kan have reduceret med 80% om sådan en 5-8 år. Det rigtig gode er, at vi i en akut situation, både på dansk og europæisk plan, kan nedbringe forbruget med sådan omkring en tredjedel. Og det er jo godt, altså, at vi virkelig kan sætte turbo på den omstilling. Det mindre gode er så, at det kræver en energibesparelse generelt på 10%, og at industriproduktionen bliver reduceret med 90%. Så sådan lidt talgymnastik fortæller jo på alle mulige måder, at vi står i en situation, hvor vi er nødt til at tænke ikke bare rigtig klogt, men også virkelig hurtigt. Tallene her kommer fra professor på Aalborg Universitet, Brian Mathisen. Han vender tilbage lidt senere i programmet og giver os endnu mere krudt på fast grund under fødderne, evidens for, at tallene også passer. Se, vi skal allerførst have en velkomst, Line af Volter Christensen, formand for Klima- og Miljøudvalget i Region Hovedstaden. Jeg er glad for på vegne af Region Hovedstaden og Region Sjælland at kunne åbne til energipolitisk debat. Og jeg er glad for, at vi også i år kan samles om denne vigtige dagsorden og tage generationskontrakten alvorligt. En samfundskontrakt, der forpligter os til at efterlade en klode i god stand, og det er grundlæggende et spørgsmål om rettidig omhu. Når vi fra regionens side har valgt at støtte et fælles strategisk energiplanlægning i hovedstadsområdet via energi på tværs, er det fordi det er vigtigt at have en fælles ramme for, hvor vi kan tage fat på tiltag, som samfundsøkonomisk giver os mening. For hvis omstillingen skal ske på en økonomisk bæredygtig måde, som ikke bliver for dyr for borgerne, skal den ske gennem strategisk samarbejde og på tværs af sektorer, f.eks. varme- og elsektoren. Vi skal blive ved med at dele viden om de gode omstillingsløsninger, som virker, og hvad som er svært. At finde løsninger til at komme af med gas til rumopvarmning er et tiltag, som er blevet særligt aktuelt med den nuværende situation, vi har i Ukraine. Kendte løsninger som udbredelse af fjernvarme, som gennemføres hurtigt, og konkrete løsninger til, hvordan mindre samfund kan få en fælles forsyning der, hvor det giver mening, skal udvikles, og samtidig skal det vurderes, hvor det er, at den enkelte borger skal have en individuel varmeforsyning. Dette er alle løsninger, som kan kræve svære og modige beslutninger, som har gavn af, at vi står sammen, og måske giver opgaver til hinanden på tværs af traditionelle skel. Det er vigtigt, at vi lærer hinanden, og jeg skal bede jer aktivt at tage fat der, hvor I kan få inspiration til konkrete løsninger. I stort set alle kommuner arbejdes der lige nu med udformning af DK2020 klimaplaner. Og her er energiomstilling et væsentligt strategisk område, som kalder på behovet for en tydelig varmeplanlægning i kommunen. For at supplere den tværgående energiplanlægning har vi fra Region Hovedstaden sat et projekt i gang, der skal belyse potentialer og generere viden om,
hvordan overskudsvarme fra Power-to-X-anlæg kan integreres i varmeforsyningen i hovedstadsområdet. Udnyttelsen af overskudsvarmen kan bidrage til at mindske afbrænding af biomasse i varmeforsyningen, så denne kan frigøres til andre formål. Projektet gennemføres i et samarbejde mellem Tænketanken Grøn Energi, Aalborg Universitet og så os. Omstillingen af energiområdet er ikke en simpel opgave, og derfor vil vi alle møde barrierer på vejen. Jeg opfordrer derfor til, at I gør opmærksom på udfordringerne undervejs, så vi som samarbejdspartner kan bringe viden og løsningsforslag videre til rette sted. Hvis vi skal nå i mål med den grønne omstilling, er det vigtigt, at kommunerne hjælper forsyningsselskaberne med en klar kommunikation til borgerne om deres valg. Herunder har vi et særligt ansvar i kommunikationen til naturgaskunderne. Det kan være svære valg, som de står overfor. Skal de vente på fjernvarme eller skynde sig at investere i varmepumper? Her er det vigtigt, at vi sammen kan kommunikere og deles om ansvaret i langt højere grad, end vi har gjort tidligere. Region Hovedstaden, Region Sjælland og kommunerne. For det er gennem det samarbejde, at vi kommer i mål med den grønne omstilling. Rigtig godt topmøde. For det. Og jeg inviterer igen til, at I kommenterer og skriver spørgsmål på Slido. Jeg kan se, at der er nogen, der har fundet vej allerede. Når vi sådan stiller spørgsmålet, hvad betyder krigen i Ukraine og den nye grønne skattereform for kommunernes arbejde på energiområdet, så er der jo en mand, som springer i øjnene. Velkommen til, Morten Bødskov. Fordi det er jo dig, der som tidligere skatteminister har været med til at tænke tankerne for den grønne skattereform. Men nu det sørger med dig som forsvarsminister, der har øjnene stift rettet imod Ukraine og de konsekvenser, det har for os herhjemme. Velkommen til. Du har taget et lille stykke tid ud af din meget, meget travle kalender til at være hos os i formiddag. Tak for det. De næste 10 minutter sætter du os ind i, hvordan verden ser ud fra din stol, hvad det er, der presser sig på, og ikke mindst, hvordan vi andre herhjemme i kommuner og regioner og i energisektoren kan gribe udfordringen bedst muligt. Værsgo. Tusind tak skal du have. Og tusind tak for muligheden for at være med her i dag. Det er i sandhed en af de allermest centrale dagsordner, vi skal diskutere her i dag. Og en dagsorden, som jo ikke bare har virkning her nu, men hvor de valg, vi træffer i de her måneder, i de her ganske få år, vil være bestemmende for vores lands udvikling og ikke mindst muligheder for at skabe vækst og fremgang også i fremtiden. Helt grundlæggende, så tror jeg, at man må sige det sådan, at når man ser både på den grønne skattereform og på Putins overgreb på Ukraine, så er det vel svært at finde større udfordringer, som du også rigtig nok sagde, for det danske samfund lige nu. Vi står midt i en klimakrise. Vi står midt i dermed også behovet for bare alene der at træffe ret afgørende valg. Det er det ene, og som om det ikke var nok, så må man jo sige, at Putins overgreb på Ukraine har forceret behovet for dels samlingen i Europa selvfølgelig, men også at se på alle de andre konsekvenser, som krigen i Ukraine har fået for, kan man sige, den globale økonomi, især for Europa, og jo i høj grad også for Danmark. Det er noget af det, jeg vil sige lidt om her til morgen, og forhåbentlig lægge grundstenene til en god debat. Først og fremmest så er de to store områder, som vi her skal diskutere, et, klimakrisen, den grønne skattereform, som en del af svaret på det, og Putins overgreb på Europa og Ukraine, det er enorme spørgsmål. Det er enorme spørgsmål, som betyder, at der er behov for i sandhed at blive tænkt ud af boksen. Og det vil sige, hvad der ellers kunne være af ressortansvar, bureaukratiske forhindringer, manglende samspil mellem kommuner og regioner, administrative grænser, som man har kæmpet med i år, og som man måske af andre årsager holder fast på, det er der ikke tid til nu. Og derfor er alt på meget, mange måder oppe i luften. Den grønne skattereform er som sagt i sig selv en enorm øvelse for det danske samfund. Og det er rigtigt nok, at i mit tidligere erhverv som skatteminister, der havde fornøjelsen af at være med til at nedsætte det ekspertudvalg, som nu har varslet og er kommet med
tre modeller til en grøn skattereform. Det skal jeg vende tilbage til. Inden da tror jeg, det er vigtigt at være opmærksom på, at et område, som den grønne skattereform jo for det første har været genstand for meget, meget stor offentlig debat, og det er helt naturligt, fordi det er uden sidestykke den største revolution af vores skattevæsen, som ligger i ekspertgruppens anbefalinger, og dermed jo altså en af de modeller, som vi skal se på og som vi skal vælge, og dens betydninger for det danske samfund. Det er en revolution af det danske skattevæsen, det vil være en revolution af det danske samfunds muligheder for at forcere den grønne omstilling. Ekspertgruppen kommer med tre grundlæggende modeller til, hvordan vi kan indrette vores skattesystem fremover. Og groft sagt, så kan man sige, at det, der er afgørende for de tre modeller, det er graden af kompensation af erhvervslivet. Altså, hvis man nu har sådan et meget stringent økonomisk syn på den grønne skattereform, så er virkeligheden den, at jo mere erhvervslivet selv betaler for den grønne omstilling, jo billigere bliver det for samfundskassen. Men man kan nok godt sige sig selv, at hvis man bare har økonombrillerne på, så har det også andre konsekvenser, hvis man gør det, altså lader erhvervslivet betale hele regningen for at spare statskassen for store udgifter. Der er hensyn til arbejdspladser, der er hensyn til fremtidig vækst, og så er der jo ikke mindst et hensyn til at sikre, at den grønne omstilling, om man vil, foregår på et bæredygtigt grundlag. Og det er de hensyn, som skal afvejes i en så stor omstilling af vores skattesystem, som den grønne omstilling er udtryk for. Ekspertgruppen er kommet med ganske fine anbefalinger, og inden så længe, så kommer regeringen også med sine. Og det spiller jo selvfølgelig sammen med de andre udfordringer, som vi også står overfor, ikke mindst konsekvenserne af Putins overgreb på Ukraine. Den grønne omstilling handler i første omgang om to hovedområder. Det handler om den tunge industri, og det handler om landbruget. Vi har lavet en ny stor grøn omstilling af vores bilpark, og den ruller med en aftale for elbiler og hybridbilers indfasning frem til 2030. Der er lavet en hel række andre klimaaftaler, men det bliver landbruget og den tunge industri, som nu skal ind i den grønne omstilling også. Og det er også her, hvor vi har rigtig mange arbejdspladser, ikke mindst i yderdele af Danmark, som man siger. Og derfor er der ikke mindst et hensyn, som sagt, til arbejdspladser. Der er et hensyn til, at landet af Danmark skal hænge sammen. Vi er ikke større, end vi godt kan prioritere det. Og så er det vigtigt, som sagt, at vi får en bæredygtig grøn omstilling, hvor vi sikrer politisk bredde. Og det skal være min sidste bemærkning til den grønne skattereform. At der er rigtig mange synspunkter, at man hellere vil have en CO2-afgift i forgårs, end i går, end i morgen, og det må gerne være så højt som overhovedet muligt. Og det forstår jeg alt sammen, men nogle gange skal man også bare lige huske på, hvad konsekvenserne er af det. Og det vil være ret kraftige krav til dansk erhvervslivs forcerede grønne omstillinger, som vil have også konsekvenser for vores erhvervsliv og for vores arbejdspladser. Så derfor skal vi tænke på det, samtidig med, at vi sikrer en grøn omstilling. Og regeringen kommer som sagt inden så længe med et udspil for det. Det er den ene store udfordring, som kommer til at præge vores grønne omstilling de kommende år. Den næste store udfordring, det er Putins overgreb på Ukraine. Konsekvenserne af det er brutale og uhyrlige. Det ser vi hver eneste dag i medierne. Men det har også en anden konsekvens for vores samfunds udvikling. Det ser vi på energipriserne eksempelvis. Det ser vi på en hel række andre områder. Til al held, så har vi i det her lille land, som vi mener og tror på, har store muligheder vist, at lige nøjagtigt i den grønne omstilling, der har vi turde tage de store valg tidligt, og ikke mindst tidligere end andre. For årtier tilbage var der en stor diskussion om, at vi skulle gøre vores energiproduktion og vores energiforbrug uafhængige af diktaturerne i Mellemøsten. Det var baggrunden for, sammen med et ønske om at skabe nye arbejdspladser inden for den grønne industri. Det var baggrunden for, at vi tog store valg om at styrke produktionen af vedvarende energi i Danmark. Det lønner sig nu. Der er andre lande, som er i den situation, vi ser nu i Europa, betydeligt dårligere stillet, end Danmark er. Der er andre lande, som er 100% afhængige af gas fra Putins Rusland,
Det er Danmark ikke, og heldigvis for det. Vi har i årtier satset på at udvikle og udbygge alternative energiformer, som betyder, at vi, når det handler om, om man vil, grøn energiproduktion, er langt længere fremme end andre lande. Og heldigvis for det. Den udvikling, den skal fortsættes, og den skal forceres. Og hastigheden og behovet for det er jo kraftigt blevet understreget af konsekvenserne af Putins overgreb på Ukraine. Jeg tror, det kommer helt af sig selv, at man i Europa og ikke mindst i EU kommer til at både forcere den omstilling og de krav, der har været til omstillingen hidtil, som følge af krigen i Ukraine. Og der er ingen tvivl om, at der også vil være et pres på, om man vil systemerne og byråkratiet for at tænke anderledes og dermed også bidrage til forceringen af den grønne omstilling. Alt det diskuterer man nu, ikke mindst i regi af de store EU-planer, som er vedtaget og som er på bordet til et gennemsyn nu. Vi kommer også fra den side til at se på nye tiltag. Der er ingen tvivl om, at kommunerne, forsyningsselskaberne, spiller en aktiv rolle her. Og vores forventning er, som sagt her, en vilje til at tænke nyt, en vilje til at tage ansvar, en vilje til at se ud over administrative, byråkratiske barrierer, som måske har præget udviklingen tidligere, uenigheder, pænt sagt, mellem kommuner, regioner og andre aktører på det her område, skal væk. Fordi hvis det er det, vi bruger tid på, så er der en vinder, det er Putin, og der er en taber, det er forbrugerne, som ikke får de løsninger, de skal have. Så derfor vil vi selvfølgelig meget gerne lytte til kommunerne og til forsyningsselskaberne med nye og gode idéer til, hvordan man kan komme videre på det her område. Er der lovgivningsmæssige initiativer og andet, der står i vejen, så ser vi selvfølgelig gerne på det. Så den grønne skattereform bliver et omdrejningspunkt for, hvad man roligt kan kalde en revolution af vores skattevæsen. Det ruller inden så længe, og vi har travlt, hvis vi skal nå vores 70% målsætning i 2030, og det skal vi. Og derfor kan man ikke både sige, at man gerne vil den grønne omstilling og 70% målsætning i 2030, og så ikke være klar til at tage konsekvenserne fra transporten, energisektoren, for landbruget, og for den tunge industri. Der er ligesom ikke andre til at tage det ansvar på sig. Og derfor glæder jeg mig utrolig meget til at se, hvordan den diskussion vil udfolde sig. Og jeg glæder mig utrolig meget til de diskussioner, som kommer, som sagt, når vi sådan for alvor skal til at drøfte konsekvenserne, hvordan vi vil håndtere konsekvensen af Putins invasion og overgreb på Ukraine. Det får store konsekvenser. Det gør det for vores evne til at forcere omstillingen fra naturgas eksempelvis til fjernvarme, investeringer i meget mere vedvarende energi, yderligere fokus på energieffektiviseringer, en vilje til at fremme Baltic Pipe, som vi kender, Tyrefeltet i forhold til at sikre i en mellemfase noget energi og forbrug muligheder der. Der er en hel række ting, som vi kommer til at bruge tid på her de kommende år for at få på plads. For der er ingen tvivl om, at der, hvor vi står nu, er et uholdbart sted, og det skal vi ud af. Tak for det. Jeg hører jo utrolig mange gode pointer, og en del pointer, som jeg ved, et par borgmestre, sandsynligvis de fleste, der lytter med, også har hørt, nemlig, at vi skal forcere en omstilling. Hvad det betyder nærmere, det har jeg lyst til at spørge ind til lige om et øjeblik. Men også den pointe, der er, at ministeren sådan set lytter til, er der noget her, som man kan hjælpe til med på Christiansborg? Er der nogle forhindringer? Er der noget byråkrati og noget lovgivning, som vi skal have ændret på? Og derfor er jeg så glad for at kunne byde velkommen til de to borgmestre, som er hos mig i dag. Holger Skov Rasmussen fra Lolland, kom du her op til mig, og Michael Fenger fra Gentofte. Her har vi allerede sådan en klassisk landby-situation. Ja, se, nu kommer der noget feng shui her på scenen. Ja. Vi sender ministeren over og borgmestrene her på banen. Hvad bider du mærke i, når du lytter til ministeren, som siger, at det her det er et partnerskab, hvor vi skal spille hinanden endnu bedre, lidt kægt sagt, eller hvor vi i virkeligheden har nogle fordringer på hinanden, som vi skal have til at fungere lige nu?
Først og fremmest er jeg glad for, at Morten nævner omkring den her skattereform på området, at vi har det her landby, og jeg repræsenterer i højere grad en landkommune, hvor vi har tung industri, og hvor vi har utroligt intensivt landbrug. Og der tænker jeg, at vi kan være en rigtig god medspiller i det her. Og når vi snakker det med forhindringer, for eksempel planklagemyndigheder og forskellige andre ting, godkendelser osv., jamen så er der nogle ting, man åbenlyst også kan gøre det. Vi kan jo se, hver eneste gang, vi skal opstille en vindmølle eller solceller, så bliver det sat for planklagenævnet, vi skal vente utrolig længe. Men det er faktisk ikke den største forhindring i forhold til at komme i gang med den grønne omstilling i langt højere grad at producere mere af den vedvarende energi. Det er faktisk, at man får befolkningen med, lokalbefolkningen med, og dem har vi i høj grad med på Lolland, men det skal jo være sådan, at der er nogle benefits for landdistrikterne i forhold til at sige, at vi kan faktisk tilføre al den energi, der skal til at forsyne Danmark, hvis det er, vi får sat det ind i systemet. Og jeg ved, du siger, at vores potentiale er meget, meget større, men vi skal lige kigge på, hvordan det regnskab kommer til at gå op hos os. Altså, kunne vi få nogle flere virksomheder ned og nogle flere arbejdspladser i spil, så er der en vej at gå. Michael Fenger, hvad hører du? Jeg hører mange gode ting. Jeg synes, det er dejligt, at vi alle sammen samarbejder. Det vil vi jo også gerne. Nu repræsenterer jeg jo bykommune, og vi har 70% fjernvarme, så for os er det mere et spørgsmål om at skrue op for tempoet. Og det kan både gøres med incitamenter, så vi kan sørge for, at borgerne ikke skifter over til andre ting, men holder sig til fjernvarme. Og det kunne også godt være, at det helt store problem her er jo at få speed på fjernvarme, så vi mangler egentlig faglige kompetencer til at producere fjernvarme og sådan noget. Og det ville være dejligt, hvis vi fik flere af dem. Mm. Og så er der også noget administrativt bøvl, men det kan jeg jo høre på Rund Bødskov, og den vil også være med til at fjerne. Men det er også godt. Lad os nu gå efter bold, og så fjerne alle det der. Og det er jo en meget følsom balance, fordi jeg ved jo, at jeres vælgerhav er irgrønne, eller hvad sådan noget hedder, det grønne Lolland, hvor du sådan set ikke kan finde på noget, som er omstillingsparat og bæredygtig nok for dine vælgere, og det gælder sådan set også i Gentofte. Jeg havde fornøjelsen af et valgmøde op til efterårets valg, og jeg tror heller ikke, at der er nogen, som siger, nu klapper du lige hesten, borgmester. Undskyld, så det er de bedste forudsætninger. Men omvendt, så er der også det, som bliver kaldt for bøvl. Det kaldes også nogle gange for demokrati og proces. Hvor langt kan vi gå med sådan at få ryddet op i bøvl? Jeg synes, vi skal prøve at gå langt, og der skal selvfølgelig være regler, ordenhed og balancer og de forskellige hensyn. Men det bliver sådan lidt et politikersvar, du får af mig. Altså, hvis der er noget, der står i vejen, som er dumt, så kan jeg ikke se, hvorfor at det skal stå i vejen. I går var vores miljøminister, Lea Wermelin, ude at sige fuldstændig det samme, at der kan være hensyn af dem, som Holger nævner, hvor lang er sagsbehandlingstiderne rundt omkring for at få den her omstilling i gang. Det er jo noget af det, man skal kigge på. Er der andre hensyn, som står i vejen? Det meldte hun i hvert fald, og dermed også på regeringsvejene, er helt klart til at kigge på. Ja, så har vi fikset den allerede. Så lad os kigge på noget mere. Ja. Fordi jeg har fundet et sådan et fint lille citat fra dig, Morten. Det var, da du var skatteminister, og du var så glad for, at der var proces. Du smiler ved tanken, du kan huske. Det her, det er en aftale, der gør Danmark grønnere. De omlægninger, vi laver, er gennemtænkt, så både erhvervsliv og danskerne kan nå at indstille sig på den nye tiltag. Dansk erhvervsliv har en afgørende rolle i den grønne omstilling, så vi i fællesskab kan fortsætte med at skabe vækst og masser af nye grønne arbejdspladser. Derfor er jeg også glad for, at der er en bred aftale. Det var det jo sørme også. Vi har lavet, så sætter det grønne omstilling i et nyt gear. Der er jo et potentiale her, når vi kigger til Lolland. Vi får at vide, at det er jo sådan set kun 2% af alt det grønne. Må det ikke være noget af det, vi ser på billederne her bag os? Det er kun 2%, der er sat en miller på. Der er et meget større potentiale. Hvad kan vi sende retur til Lolland? Er der noget der, hvor du kan se for dig, at det her, den grønne ø, kan blive endnu grønnere for os alle sammen? Jeg tror jo, altså på hele vedvarende energiområdet kommer der en kæmpe udbygning af det, og der skal jo findes plads til det. Og det skal der både på land, og det skal der til vands, som et eksempel. Og der er diskussioner omkring solceller, der er diskussioner om andre spændende, nye VE-former. Der er de nye Power-to-X, der skal laves anlæg til det. Der vil også være masser af arbejdspladser i det. Der er omstillingen af den industriproduktion, vi allerede har i dag. Den vil jo kaste endnu flere lokale arbejdspladser af, så der skal vel folk til at lave det også. Så der er ingen tvivl om, at selvfølgelig skal man være opmærksom på, at det her kommer ikke uden pris. Altså, når man forser en udvikling, så koster det selvfølgelig også penge. Det er det ene.
Det andet er, jeg synes, at det gode ved den grønne omstilling, vi trods alt har slået ind på, det er, at vi har jo været i stand til at finde sådan balancen i sådan det der spindelvæv mellem på den ene side, at vi gerne vil have verdens mest ambitiøse klimamålsætning, som det er med 70% målsætning, samtidig med, at vi gerne vil have det her velfærdssamfund helt skinnet igennem den grønne omstilling, og at vi vil have, at der skal være arbejdspladser, ikke bare her i hovedstadsområdet, hvor vi står nu, men også nede ved Holger. Og det er det, det er inden for den, om man vil, diamant, det er spindelvæv, at vi skal finde de svar, også på den her forcerede udvikling. Det var vi jo allerede i gang med at finde, da inden Putin og hans overgreb på Ukraine. Og nu er det bare blevet endnu mere vigtigt, at vi dels forser udviklingen, men stadigvæk husker på, at vi skal have hele landet med i den her omstilling. Det er det, der er min opgave som, som politiker. Vi producerer cirka på land 1 gigabyte strøm hver eneste år med de solceller og vindmøller, vi har sat op. Nu snakker man biogas på vej hernede også. Det er faktisk et tredje vigtigt ben. Vi kan faktisk med den biomasse, vi har på Lolland Falster, kan vi producere, så vi netto har 50 millioner biogas, vi kan tage tilbage i retur i systemet i forhold til de to sukkerfabrikker, som skal bruge 50.000. Vi kan producere 100 millioner kubikmeter biogas og sende retur i systemet. Vi kan faktisk lave Lolland op til en kraftø, og vi bruger kun 2% af vores samlede geografiske areal. Til gengæld så bruger vi 77% af vores geografiske areal på konventionelt landbrug, hvor vi laver foder, og som vi eksporterer til resten af Europa. Og det tænker jeg, at der er nogle ting, vi godt kan lave om på. Og så synes jeg, at udspillet med det her med samtænkning med energisystemer og produktionsanlæg, som man har lavet i det her PTX-udspil, og også det giver nogle muligheder for Lolland også til, at virksomheder kan lave deres egen energianlæg og forsyne sig selv, og så få plads på Lolland. Det er nogle af de tanker, jeg har i forhold til at vende et område som Lolland, som har været meget landbrugsintensivt. Der har været rigtig mange tusind arbejdspladser, som er gået tabt i sådan et område. Og der tænker jeg også, at de områder skal have nogle benefits for at sætte energien til rådighed. Og jeg bare sige, at strømmen koster jo det halve. En vindmøllestrøm koster det halve af, hvis man skal lave det, man laver ude i Nordsøen, og der er kæmpe transmissionsomkostninger. Og vi kan lave den her midlertidige omstilling indtil de her energiøer op, så vi skal skubbe i gang på de landdistrikter, og så skal man have dem med ind i den her pakke med at få hjulpet med det her. Og det er et område på størrelse med Gentofte Kommune, vi bruger på at lave den her. Vi er jo 900 kvadratkilometer, så der er masser af potentialer, og vi vil gerne være med. Og ja, jeg synes, det er klar til at skubbe 1 gigabyte mere ind. Det er indbegrebet af en sulten borgmester, vi har stående her. Der er sådan set ret meget virkelyst, og det er jo det gode at have sådan en fortagsom ven lidt længere nede sydpå. Hvad er det for et makkerskab? Altså sagt lidt kægt, hvordan er det, I som kommuner sammen kan se på hinanden med alvor og sige, lad os lige prøve at få udnyttet arealet bedst muligt? Jeg tror jo, at vi har jo forskellige muligheder og roller, og der er jo nogen, der skal skaffe energien, og der er nogen, der skal sørge for, at forbrugerne skal bruge det og komme op på det grønne energisystem. Og der er der jo et samarbejde. I min kommune er jeg jo nødt til at sørge for, at mine borgere kommer på fjernvarme, og det skubber jeg hårdt på. Og i den anden ende skal jeg jo sørge for, at jeg får grøn energi ind, og det er jo, kan Holger jo være med til på Lolland med at gøre forskellige ting. Så på den måde skal vi jo hjælpe hinanden. Vi har jo længe gået rundt og sagt lidt populært til hinanden fænomenet not in my backyard. Det lyder som om, at der meget gerne må komme noget mere i denne her backyard på Lolland. Hvilket signal har I lyst til at sende som kommuner til Christiansborg for at få løst nogle af de udfordringer, som gør, at vi ikke allerede investerer endnu mere, for eksempel i solceller og vindmøller på Lolland? Når jeg spørger sådan her så ledende, så er det jo fordi, at jeg har brug for, at vi får sendt noget med ministeren tilbage igen. Hvad er det, vi har brug for? Jeg tror, at vi har brug for, at altså det er jo ret svært det her, fordi det er jo en anden balance, vi skal finde mellem at have magtsfart og så have en ordentlig demokratisk proces. Ikke? Og der måske er det kætriske forslag her, det er jo nok, at vi er nødt til at skubbe lidt til demokratiet og få lidt mere fart på, så i Holgers tilfælde, man måske hurtigere kan komme i mål med det. Hvis det er en national, man kunne også lave forsyningspligt på fjernvarme, for eksempel min kommune, det har man fjernet. Der er forskellige ting, som er jo grovere, end vi er vant til, men det er jo spørgsmål om, hvad er vigtigst her? Og hvor meget kan I klare selv, og hvor meget har I brug for, at der er Christiansborg, der træder med ind og siger, nu tegner jeg nogle streger på et landkort, fordi vi skal ud over stepperne her. Hvad tænker I? Vi har ikke behov for at tegne streger. Vi vil selvfølgelig gerne beslutte lokalt, hvor det er, vi synes, de her anlæg skal stå. Men vi ved bare per definition, at ligegyldigt hvad, så er der den der not in my backyard, og der klager man til planklagenævnet, og vi skal vente et helt år. Og de her opstillere af energi, de tør ikke at sætte det op, fordi
at hvad nu hvis det får opsættende virkning? Og man har sat det op. Så derfor så står alle i en venteposition, og der er ikke, og jeg synes, det er en demokratisk rettighed, de skal være til stede hos borgerne. Der er ingen tvivl om det, men vi skal have en hurtigere sagsbehandlingstid på de her plageklager. Der bør man lave en eller anden form for reception, fordi der er noget af det, det er så åbenlyst, at det kommer ikke igennem plageklager, det får ikke opsættende virkning, men ingen tør at gøre noget ved det. Det synes jeg, at Morten skal tage med tilbage til regeringen. Det kigger vi gerne på. Det, jeg indrømmer, at det ikke lige er en forsvarsministers spidskompetence, men det kan det jo gå hen og blive. Ja, jeg forstår. Og det tager jeg selvfølgelig gerne med. Men som sagt, altså, hvis der er ting, der står i vejen uhensigtsmæssigt, så ser vi selvfølgelig på det. En af de ting, som jeg dog tror alligevel er vigtigt at holde fast i, det er et. Jeg tror ikke, at det er ikke initiativvilje, der mangler sådan generelt på Christiansborg til at finde veje til den grønne omstilling. Overhovedet ikke. Tværtimod, så er det verdens mest ambitiøse klimamålsætning, vi har sat os. Hvis man ser på de penge, der bliver brugt på den grønne omstilling, også fra statens side, så er det enorme summer, som bliver brugt. Og der er masser af muligheder for det. Der er også fundet på Lolland og området dernede ganske udmærkede løsninger for netop også at bevare arbejdspladserne i lyset af den grønne omstilling. Så det synes jeg også, Holger, han skal have med tilbage. Det, der er hovedudfordringen for den grønne omstilling, det er ikke politisk vilje, finansiering til det, eller vilje til at se på nye rammer for at fremme den. Det, der bliver hovedudfordringen de kommende år, det er mangel på arbejdskraft. Altså fordi alle de vindmøller, som Holger han gerne vil have, der skal jo være folk til at sætte dem op, og der skal være folk til at sikre, at den grønne omstilling i vores industri kan forceres yderligere. Der har vi en meget stærk fælles udfordring. Blandt andet, hvis I lige må gøre det færdigt, inden du springer videre, det kan jeg også se, mellem kommunernes evne til at sikre, at de, der trods alt stadigvæk er ledige, hurtigere kan komme ind i en omstilling og en uddannelse, så de kan blive klar blandt andet til sådan et arbejdsmarked. Det var nemlig et rigtig godt stikord til, at nu skal vi lige hilse på et fjernvarmeselskab. Jeg skal invitere Kammer Ejlskov Holm herop, administrerende direktør i CTR. Og ja, du søger herover til ministeren. Det er et godt sted, så rykker jeg lidt her, så bliver der lidt mere plads. Det der med, at der mangler, jeg skal lige sige, at man kunne også læse i programmet, at Lars Gule fra Vækst skulle have været, han er desværre blevet syg, men jeg vil tro, at han sidder med herude ved skærmen. Hej Lars. Vi mangler arbejdskraft til at realisere nogle af de ambitioner. Prøv lige at give os et billede. Hvad er det, du kan se? Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Det er jeg helt enig i. Det bliver et af de helt store udfordringer, vi står, og det er sådan set i hele forsyningskæden. Det er lige for dem, der graver rørene, men det er også dem, der sidder og sagsbehandler i kommunerne. Vi mangler simpelthen fysisk mennesker, og det er smadret ærgerligt, når man står i en situation, hvor det, vi har på hylderne, faktisk er det, man efterspørger. Så jeg er jo helt enig i det, der er blevet sagt, at vi skal i virkeligheden kigge hele kæden igennem og se, hvor kan vi effektivisere arbejdsprocesserne. Kan vi lave en light udgave af demokratiet, forstået på den måde, at det er jo fornuftigt, at vi har planloven. Og når du siger sådan, så kan jeg jo mærke, at der kommer sådan en heroppe blandt politikerne, fordi en light udgave af demokratiet nu begynder at blive farligt, ikke? Men der er noget bureaukrati, du kan få øje på. Der er kommet et rigtig godt spørgsmål, jeg skal lige stille jer her. Det er Thomas Breddam i Roskilde, der skriver, at han har svært ved at se, hvor der opstår bureaukrati mellem regioner og kommuner. Der er selvfølgelig, siger han, en udfordring mellem stat og kommuner. Men lad os lige prøve at få regionerne med ind her. Hvad kan I se? Er det der er bureaukrati? Er der noget, der er svært? Nej. Vi har ikke nogen samarbejdsflader i forhold til den grønne opstilling op mod regionerne. Det er ikke det, vi oplever, der er et problem. Det er statslige myndigheder og din sagsbehandlingstid, og det er sådan set ikke. Jeg anerkender jo fuldstændig både regeringen og også Folketinget er jo med på den her grønne omstilling, og jeg tror, at samarbejdet skal være mere intens mellem stat og kommuner for at finde de her modeller, og der er masser af gode løsningsforslag til det. Og det er derfor, at vi er de helt rigtige mennesker, der står samlet her. Fortæl en gang, når sådan et demokrati light, altså, vi har talt om, at der skal måske nogle høringssvar, der skal speedes lidt op og sådan noget. Altså, kan du sætte fingeren præcis på, hvad det er, du har brug for? Nej, men jeg tror, vi har brug for både, at der kommer nogle overordnede rammer, og så er der noget lokal forankring, som der bliver sagt. Det her med, at borgerne er med til at finde ud af, hvordan skal det her udmønte sig lige præcis hos os. Det er virkelig vigtigt, fordi vi skal fastholde den lokale forankring. Så når light handler om at sætte nogle hegnspæle eller nogle milepæle om, hvad er det, vi skal, så skal vi andre nok udfylde dem.
Nu stiller jeg jo det helt tåbelige spørgsmål, fordi jeg er jo sådan opdraget i sådan en markedstænkning. Det er vi nok de fleste af os. Og er det ikke bare sådan, at hvis man mangler arbejdskraft, så sætter man bare lønnen lidt op, så kommer der nogen og hjælper os med de rør og pipes, der skal til? Hvad er det for en logik, jeg ikke har forstået her? Jamen noget af det er jo simpelthen, at der mangler folk i uddannelsesniveauerne, både på ingeniøruddannelserne og på maskinmesteruddannelserne. Altså, så vi skal have de unge mennesker til at forstå, at den her sektor, det er et af de steder, at man, det er værd at uddanne sig. Det er ikke kun et spørgsmål om penge, det er simpelthen også et spørgsmål om kompetencer. Godt så. Og der ved vi jo, at sådan en god ingeniør tager jo i hvert fald en bachelor, måske endda en kandidat, før man kan komme ud og grave grøfter. Det var ikke sådan, det skulle lyde, men altså, vi har simpelthen en vidensudfordring. Men jeg vil sige, det er jo ikke kun arbejdskraft, det er jo, og det handler jo også noget om afgiftsspørgsmålet. Mm. Det er jo også investorsikkerhed dybest set. Ikke? Mm. Vi står foran nogle meget store investeringer, og det man kan sige, der er måske især på fjernvarmeområdet, der har du nogle store anlægsinvesteringer, og dybest set har du store transportomkostninger i rør, men du har et meget lille afsætningsmarked. Så for en investor, så kan det godt være lidt usikkert, når en stor del af de omkostninger, du ser ind i, er afgifter, som politikerne jo kan skrue op og ned på. Ikke? Så noget af det, der er rigtig vigtigt, når de kigger på afgifter og sådan nogle ting, det er jo, at vi får nogle brede politiske aftaler, så vi har en tryghed for, at de rækker langt frem i tiden. Og det har vi jo heldigvis rigtig stor tradition for på vores område. Men det er helt afgørende for, at vi kan skabe den sikkerhed, så vi kan tiltrække investorer. For markedet er jo en kæmpe rolle hos os. Vi agerer jo sammen med de private. Det lyder jo som om, at den der hvad kan vi sige, udfordring, som vi også fik i velkomsten fra regionerne, altså hvordan er det nu, vi sørger for, at folk ikke lynhurtigt får købt nogle varmepumper, i stedet for at vi venter på fjernvarmeanlægget. Hvad kan vi gøre for at sikre de bedst mulige løsninger, så folk ikke laver hvad kan vi sige, mindre enheder? Jamen det er det, jeg tror, vi bliver nødt til at have nogle rammer, hvor vi siger, hvad er det, vi vil have i et større område inden for måske de næste 5-10 år, og så træffe nogle beslutninger i forhold til det. Og så skal vi jo finde nogle løsninger, for folk kan jo ikke vente 5 år med at få fjernvarme, hvis de lige nu betaler 40.000 kroner om året for deres gas. Så må vi have noget bevægelsesfrihed til at kunne give dem nogle midlertidige løsninger. Det har vi prøvet før. Altså alt det her har vi jo prøvet før. Vi stod jo uheldigvis med en energikrise i 70'erne, men det er jo den, der gør, at vi faktisk står et fantastisk godt sted i dag i forhold til alt muligt andet. Så den viden skal vi bruge, og bruge nogle af de midlertidige løsninger, vi også brugte dengang, mens vi rullede for eksempel fjernvarme ud, ikke? Jo, og nu kan jeg jo godt se, når man sådan egentlig er en forsvarsminister, så kan man jo godt stå her og tænke, det var jo mange andre fra regeringen, der kunne tage den her debat, men lad os lige prøve at spørge potentialet i den der krisestemning, fordi det er jo også det, vi peger ind i på energiområdet. Altså, kunne man skrue en lille smule ned for varmen? Kunne man tænke mere langsigtet? Hvad har du brug for nogle, hvad kan vi sige, for nogle kommunikationer og reaktioner fra energisektoren og kommunerne, for at den der dagsorden bliver kommunikeret fornuftigt ud til os alle sammen? Ja, nu sagde du før, at du var opvokset i sådan en markedsøkonomisk tænkning, forstået af. Ja, det er det. Og jeg tror sådan set, at hvis jeg skal være helt, så foregår den omstilling jo allerede nu. Altså det er klart, når man ser for os, der eksempelvis har et gasfyr stadigvæk, og gerne vil have fjernvarmen, der tror jeg sådan set, at det kommer helt af sig selv. Altså der er priserne, og de høje priser, jamen det er da det bedste incitament til, at vi tænker os om, og hvornår er varmen skruet op, og hvor meget er den skruet op, osv. Så det giver helt sig selv. Og det tror jeg også, at det gør i forhold til trangen til. Jeg kunne forestille mig, hvis man tog for eksempel en kommune som Rødovre, som I selv bruger i, og man ringede til borgmesteren og bad hende om at lige at vurdere, hvor mange telefonopkald har I fået for de kommende planer for fjernvarmeudrulling. Der kan I se, at borgmesteren står og smiler, de har garanteret fået lige så mange som min borgmester Britt Jensen i Rødovre siger, hun har fået. Det kommer helt af sig selv. Det, der er vigtigt for forbrugerne, det er bedre muligheder for det. Vi har jo givet meget store muligheder, også tilskud til varmepumper og andet godt, som man som forbruger kan bruge til omstilling. Men vi er jo ikke helt der, hvor eksempelvis at banker og realkreditinstitutter vil lægge det ind som en del af, kan man sige, min grønne omstilling af vores hus, som andre lån i vores hus. Og det forstår jeg ikke helt, hvorfor man eksempelvis ikke kan gøre. Så der er nogle ting, som hvor vi kommer til at tænke anderledes. Jeg kan se, at der er nogle af
af både realkreditinstitutterne og bankerne, som giver, kan man sige, kontante tilskud til køb af varmepumper osv. Og det er jo sådan så rigtig godt. Men hvorfor er man ikke der, hvor man siger, at den grønne omstilling af eget hjem, det vil sige energirigtige vinduer, hvis det er det, isolering af gulv, isolering af tag, nye varmesystemer, det er noget af det, man kan lægge ind i sådan et 30-årig fastforrentet lån. Det tror jeg vil være noget, der virkelig vil være en katalysator for den grønne omstilling af forbrugernes egen hjem. Der fik vi ragt ud til en løsning af nogen, som ikke er repræsenteret her i panelet. Til gengæld har du en kommentar. Ja, så igen, så har vi jo har vores fjernvarmeselskab fået 2.000 henvendelser. Det er altså måske 20% af de potentielle. Og det, der er jo problemet for os, er, at vi har en plan, og vi er færdige i 2027, men det er jo folk, der siger, kan ikke skynde jer noget mere? Ja. Og det, jeg er jo mest bekymret for, det er jo måske, de hopper over til varmepumper, fordi det er samfundsøkonomisk, der dels er dyrere end fjernvarme, og samfundsøkonomisk er det bedre med fjernvarme. Så jeg tænker jo, at kunne man gøre noget, hvor man for eksempel gav noget tilskud til dem, der har gasfyr, så de ikke hopper over, så de har tålmodighed til at vente frem til, at fjernvarme nu er klar inden for de næste 2 til 5 år. Men det er jo igen en dyr investering, kan man sige, for samfundet. Men det kunne være en idé, fordi problemet er jo, når regningen er så høj på gas, så bliver, det vil Morten jo også kunne finde ud af, så bliver der rigtig stor incitament til at hoppe over til varmepumper, ikke? Ja, og vi har jo en anden udfordring som landbrug, fordi vi har jo kun forbundet vores byer med fjernvarme. Jeg vil sige til dem, der er på gas, de kan flytte til Lolland, fordi vi har noget af den billigste fjernvarme i Danmark. Men vi har jo en udfordring med vores landdistrikter, og der er noget af den her strøm, som vi bruger. Det er også et signal, jeg gerne vil tage med til Morten. Det er jo, at de mennesker, der bor i landdistrikterne, som også kan sætte omgivelser til de her energianlæg, vindmøller og solceller, at de får noget tilskud på strømmen til, at de kan komme over på varmepumper i deres hjem. Det tror jeg er utrolig vigtigt, fordi vi kan ikke lave fjernvarmenet ud til de mindste huse langt ude på markerne. Der er man nødt til at sige, at der skal strøm, og der skal varmepumpe ind der, og det skal man også have et incitament til. Så ved jeg, at vi lige skal runde, inden vi lader ministeren gå ud og passe, ikke mindst krigen i Ukraine. Behovet for en kontinuitet, det er jo afgørende for, at systemet fungerer, og jeg ved, at du siger, at kraftværkerne, som vi jo egentlig er ved at afvikle lige så fint, at de indeholder sådan set et element, en nøgle, som vi skal passe rigtig godt på at slippe for tidligt. Jeg tror, at vi alle sammen er blevet bevidst om i den situation, vi står i her og nu, at forsyningssikkerhed også er blevet sikkerhedspolitik i et større omfang, end vi måske har tænkt over de sidste 10-20 år. Ikke? Og jeg kan da godt sige, at når jeg ser ind i et billede af udpræget decentrale produktionsanlæg, og baseret primært på el og på udenlandsforbindelser, så det skal vi, det er der slet ingen tvivl om. Men måske kan det også være fornuftigt, at vi egentlig ser vores kraftværker som en form for forsyningssikkerhed på den lange bane, egentlig både til fjernvarme og til vores elsystem, sådan at vi beholder vores kapacitet, måske ikke så meget for at dække vores primære grundlast og vores primære varmebehov, men simpelthen for at have noget, vi kan tænde for, hvis det er, at der er nogle forbindelser, der ryger. Vi taler jo om, når vi taler om du sagde lige så stille afvikling af kraftværker, der taler vi jo alligevel et godt stykke tid ud i fremtiden, ikke? Men jeg synes, at den her situation har jo vist, at den erfaring og viden, vi har om, at det gælder om, at vi har mange paletter at spille på, den har vist sig at være rigtig god lige nu. Og den håber jeg da, at vi vil passe på også fremadrettet. Og på den måde, så har konflikten eller krigen jo sådan set sat turbo på nogle af de overvejelser, som vi måske ikke havde så travlt med. Vores energisystem er jo ikke bygget til krigstid, det er jo bygget til et marked, hvor vi tænker godt ind. Vi skal lige have et spørgsmål mere, som er så godt. Det er Sten Christiansen, der skriver: vil regeringen sætte liberalisering af affalds- og energisektoren i bero, så vi i selskaberne kan koncentrere os om milliardinvesteringer i uafhængighed af russisk gas og begrænset CO2-udledning? Det er jo et enten eller spørgsmål, altså er det det ene eller det andet, man vil? Det synes jeg, svaret er nej. Det er et rigtig godt spørgsmål fra en kommune og fra en kommunal borgmester. Ja. Det er jo rigtigt nok, men der har man jo lavet en aftale med regeringen, og den har kommunerne også givet håndslag på, så jeg går ud fra, at kommunerne til fulde lever op til den aftale, vi har lavet, og får det her til at fungere mest effektivt. Så det glæder mig til at se resultatet af. Nå, der var noget kant her. Tak for det spørgsmål, Sten. Det var da lige, hvad der skulle til. Fordi så meget for den krisestemning, ikke? Altså, det får os ikke til at ryste på hånden og sige, nu skal vi noget andet for alvor.
Jamen, jeg er heller ikke sikker på det der. Det har et lidt andet afsæt, og det kan man også se på de to borgmesters smil, at det nok er rigtigt det har. Nej, jeg tror, at jeg vil sige som sådan, altså et, det er klart, at klimapolitik har altid været sikkerhedspolitik. Nu er det bare blevet understreget i den grad for årtier tilbage. Der var det uafhængigheden af diktaturerne i Mellemøsten. Nu er det Putin, og derfor så er kravene til omstillingen bare blevet forceret. Og viljen fra Christiansborg er stærk til at finde nye løsninger. Og så tror jeg bare lige, man skal huske på en ting i forlængelse af det, du sagde også, med investeringssikkerhed. Det gælder også kommunernes muligheder for at indrette sig efter det. Verdens mest ambitiøse klimamålsætning har vi. Vi har verdens mest ambitiøse klimahandlingsplaner. Vi har jo dermed også et investeringsklima, som understøttes af historisk bredde i opbakningen. Så jeg kan sådan set ikke se, hvad det er, der skulle holde jer tilbage for at tænke, det her, det er da et fantastisk investering, at trække investorer med ind i et så, afgørende og centralt investeringsområde. Altså, jeg tror, at ud over våbenindustrien, så tror jeg, at klimaløsninger er de aktier, der kommer til at eksplodere allermest. Og det er udtryk for, hvor sikkert det her område er, og ikke mindst, hvor bred den bredde, der er i den politiske opbakning til det. Så det er bare med at trække alle de der investorer ind. Jeg kan ikke se, hvad der skulle holde jer tilbage for at foretage de der investeringer, dem som bakker op om det. Det er jo en af de udfordringer, vi har på Lolland, fordi jeg ligger faktisk en jeton ind på Lollands bord og siger, jeg vil gerne producere 1 gigabyte mere grøn strøm. Men hvad er det, jeg får i payback? Fordi der skal jo være en investering til Lollands befolkning. Altså hvis jeg bare skal stille vindmøller og solceller op, for at man kan bruge det på at lave kunstige øer, hvad ved øer, så skal vi have grønne virksomheder på, så er der ikke, så er befolkningen bare ikke med. Og hvis vi skal lave os et fuldt i den her grønne omstilling, så skal det jo være, fordi man inddrager vores landdistrikter, fordi vi har en mulighed for, inden de her energiøer op at køre, til at producere masser af grøn energi. Og det skal vi jo pumpe ind i systemerne nu. Ja, man kan sige, at holmene, som du siger, på Avedøre, det er jo en del af fremtiden, og en del af svaret på fremtiden for ny, moderne og også grøn industri, så det vil også komme Lolland til gode. Men det er klart, at i forhold til jeres egen omstilling, så er der jo muligheder i de handleplaner, der ligger. Der er, hvis du ser på, der er jo ikke én politiker på Christiansborg, som ikke samtidig med, at man siger grønne omstilling, ikke siger arbejdspladser hensyn til, at Danmark skal hænge sammen. Men hvad er det for en grøn industri, der kan ligge på de kunstige øer, kontra ligge i Stævns eller Køge eller andre steder? Jeg tænker, at de kunstige øer, dem skal vi lige parkere lidt ude i den der fremtid, som er på vej. Men det er vel et meget godt eksempel på behovet for tryg investering. Altså, at hvis vi skal kaste en chaton mere på bordet, som man åbenbart er klar til på Lolland, så skal vi også være sikre på, at det er en rigtig investering, altså at der følger landdistriktsudvikling med. Og jeg tænker lige præcis, den her regering er jo opmærksom på, at vi skal ud i vandkanten også. Er der noget på vej? Er der noget mere, som vi skal lytte efter? Jamen, jeg tror, at incitamenterne i hele landet, og dermed også på Lolland og andre steder de ydre dele af Danmark, går der hånd i hånd. Altså nu har vi verdens mest ambitiøse klimamålsætning om, at vi skal reducere CO2-udslippet med 70% i 2030. Den industri, som Holger har nede ved sig, kommer til at stå over for en ret stor udfordring på det område. Det passer da ganske fint med nogle af de andre spor, der er i vores samlede klimaindsats, om at forsyningssikkerhed, vedvarende energikilder, investeringer i det. Og der ligger der en masse af muligheder for at samtænke det. Og der vil ikke være, som man kan se i de planer og de synspunkter, der kommer fra bredt på Christiansborg, noget som helst modstand i at forstærke det. Det kan jeg ikke se. Det kræver rigtig godt politisk håndværk at få de her ender til at mødes. Tak skal du have, Morten Bødskov, fordi du brugte en time her sammen med os i formiddag. Nu skal vi ud og have klaret den store krise, der står og banker på. Når du er færdig med den, så, og det bliver ikke nemt, kan jeg forstå, fordi sådan er det jo, selvom der kommer en masse penge til et forsvarsforlig, så er der også mange ender, der skal mødes, så du har travlt. Når du er færdig med det, så skal du selvfølgelig være energiminister, fordi det er jo, viser det sig, det mest interessante, vi overhovedet kan foretage os. Tusind tak, fordi du var her. Kombinationsministeriet, ja. Det er det, der skal til. Se, nu skal vi vende tilbage til Brian Vad Mathisen, professor på Aalborg Universitet, som jeg jo lige fik teaset lidt for ved mødets begyndelse. Fordi han er en af dem, som sidder lige nu og kigger på, hvad det er for udfordringer, vi står på og står med. Hvordan vi kan komme i mål, og hvad det er for nogle benspænd, ikke mindst, der er i vejen. Så hvis vi kan få Brian Vad Mathisen herop. Velkommen til. Så får du også lige et frisk glas. Værsgo.
Ja, og det er kamera 4, du kan nå folk på. Ja. Ja. Jamen, tak for invitationen til at komme her i dag. Jeg må indrømme, at jeg er lidt skuffet over krisestemningen indtil videre. Vi står jo i en meget, meget alvorlig situation, og jeg synes ærligt talt ikke, at diskussionsløsningen afspejler alvoren. Der er et enormt fokus i øjeblikket på, at vi får flygtninge til Danmark, og det niveau ser ud til at blive meget større. Det er selvfølgelig en meget akut krise, som vi skal behandle, men vi må altså ikke glemme, at Europa står med en energikrise af en dimension, som vi ikke rigtig kan forestille os. Og derfor så synes jeg, at når vi taler om klimamålsætninger i 2030, eller klimaneutralt Danmark, eller klimalove, eller verserende sager rundt omkring, så misser vi en lille smule alvoren i den her krise, vi står i. Det er sådan, at vi i Europa har omkring 30% af vores gas, som kommer fra Rusland. 25-30% kommer af vores olie kommer fra Rusland. Næsten halvdelen af den kul, vi bruger i Europa, kommer fra Rusland. Der er folk, der har talt for, at vi skal cutte forbindelsen selvstændigt i Danmark. Det mener jeg voldsomt uansvarligt. Men det er klart, at det er en del af den sanktionsmulighed, der er for NATO og EU, og det er også noget af det, vi så i weekenden, at det begynder at blive en del af debatten, at vi vælger at lukke, men situationen er jo også, at russerne kan vælge at lukke. Og vi skal være forberedt på den akutte situation, at der bliver lukket for gassen og for olien og for kullene i hele Europa. Og den stemning, den synes jeg slet ikke har ramt os på nogen som helst plan. Vi er tvunget ud i, at vi skal til at lave energibesparelseskampagner i hele Europa. Vi skal sørge for et kriseberedskab på vores energiforsyning, sådan at vi sikrer på tværs af alle energiformer, at vi kan have vores produktionsapparat og samfundskritiske funktioner op at køre. Og så skal vi selvfølgelig sikre et fuldt stop for nye gasbehov. Og det betyder jo i virkeligheden et samarbejde af dimension, som vi kun har set under coronakrisen. Og der har vi jo lært rigtig mange ting i forhold til, hvordan vi håndterer det. Jeg mener, at vi skal have et meget, meget mere agilt planlægningssystem i gang for at komme af med gassen på kort og mellemlang sigt. Men det er også sådan, at vi skal sørge for at få lavet nogle samarbejder, som gør, at vi får set på, hvor er det, de her flaskehalse er. Og der har vi jo i Danmark nogle områder, som vi skal have gassen ud af. Det er vores vurdering, at vi kan reducere vores gasforbrug med 75-80% i løbet af en 5-6-årig periode. I Europa kan det lade sig gøre at reducere på 30%. Det vil altså sige, at i 2027 eller 2028, så skal vi gerne stå med en varmeforsyning, hvor vi ikke har noget gas, og en industri, som kun bruger 30% af den gas, de bruger i dag. Det kan lade sig gøre teknisk. Det kan være vores bidrag i forhold til den europæiske omstilling. Noget af det, som er voldsomt vanskeligt her, det er, at vi står med en arbejdsmarkedssituation, hvor at vi jo ikke kan finde nogen folk, der kan løse de her problemstillinger. Der kan det altså ikke nytte noget, at vi står heroppe og taler om, at vi skal uddanne nogle nye ingeniører. Det er situationen alt for alvorligt til, og der kræver det altså, at man nedsætter nogle tværgående arbejdsgrupper, og også på regeringsniveau sørger for at sige, de her områder skal vi nedprioritere, fordi vi skal opprioritere og komme af med det her gas, og sørge for, at vi i et kriseberedskab får nedbragt vores forbrug generelt i løbet af en meget, meget kort periode. Og der taler vi altså 5-6 år, hvor det her det kan lade sig gøre. Vi taler ikke om 2030 eller den slags langsigtede ting. I forhold til varmeområdet, der har vi jo lavet det, der hedder Varmeplan Danmark 2021, og nu sidder vi jo i Borgmesterforum, og jeg går ud fra, at alle
borgmestre kender til Varmeplan Danmark 2021. Ellers så kan jeg love jer, at vi er ved at lave nogle kommunepakker, hvor at I kan finde inspiration til, hvordan man kan planlægge ude i kommunerne. I lovgivningen er det jo så sådan, at man skal lave selvstændige samfundsøkonomiske vurderinger og privatøkonomiske vurderinger, og det skal godkendes. Og det er jo vigtigt i forhold til, at det også skal finansieres. Vi skal gerne have kommunekredit på banen og alt muligt andet. Det er der, jeg håber på noget mere agilitet, og at de her processer kan gå langt hurtigere. Fordi hvis ikke vi får sendt et klart signal til alle danskere med et naturgasfyr, inden de skal tænde for termostaten igen til oktober, så frygter jeg en lille smule, at det her det bliver et gedemarked uden lige. Fordi så står der altså en masse, der gerne vil have en varmepumpe, som egentlig burde have fjernvarme. Derfor så har vi også foreslået, at man kunne give den mulighed, at man som fjernvarmeselskab simpelthen får lov til at lave en mere bindende kontrakt. Altså det er jo fint, at alle borgmestre kan gå ud og lave varmeplanlægning. Det skal de have gjort, inden at vi rammer den varmesæson. Men det kan jo godt være, at der skal noget mere til, før den enkelte husejer, bygningsejer, virksomhed føler sig tryg i, der kommer fjernvarme ud. Og derfor så kan det være, at man skal tænke i en model, hvor at fjernvarmeselskaberne får lov til at overtage nogle af de her fyr, sådan at man føler en tryghed. Fordi at det at ændre en energiforsyning, selvom at det er en akut situation, vi står i, så er det jo ikke noget, der sker overnight. Det er ikke ligesom at gå ud og købe en ny brødrester, eller et nyt køkken, eller en ny bil. Det er noget, der kræver noget tid. Og der skal vi skabe noget tryghed, der betyder, at man både økonomisk og også, hvad skal man sige, sådan rent moralsk kan leve med, at der er nogen, der skal have naturgasfyr frem til varmesæsonen 25-26 måske. Og den forståelse, den dialog, den skal vi have i gang, og den tryghed og tillid til, at man får en ny varmeforsyning, skal vi have sørget for. Skal vi ikke lige... Tak skal du have for input. Hvis du nu går ud på fløjen her, så inviterer vi borgmestrene tilbage op i panelet igen. Se, der er jo der en fordring til fjernvarmeselskaberne. Hvad siger du til det? Jamen langt hen ad vejen er jeg jo 100% enig med Brian. Jeg er nok måske knap så meget drevet af at blive af skræmmebilledet, som jeg er drevet af mulighedernes billede. Fordi det er da fuldstændig rigtigt, vi står i en situation. Der er masser af udfordringer og masser af problemer dybest set. Men hallo, vi står faktisk også et rigtig godt sted, hvor vi har nogle værktøjer og noget viden, vi kan vokse på. Vi kender vejen, vi skal lige ryste rusten af skuldrene, så har vi jo samarbejdet mellem kommunerne og forsyningsselskaberne. Og det der med, at der bliver efterlyst krisestemning heroppe fra, altså... Ja, men det er jo, altså, i en anden sammenhæng, synes jeg, der bestemt vi er en krise og krisesammenhæng, og det er trist. Men vi står altså også et godt sted, så vi skal... Jeg er mere drevet af, at vi skal bruge de muligheder, vi har, for vi kan faktisk gøre en kanon forskel. Jeg er 100% enig med Brian. Vi er nødt til at kigge på, hvad skal vi gøre for de borgere, der lige nu er fastlåst til et alt for dyrt naturgasanlæg. Er det at overtage gasanlæggene? Er det at stille noget alternativ varme du er åben op? For det. Er det noget andet? Ja, vi skal bare have mulighederne for det. Vi skal have hjælpen til det i kommunerne. For selvfølgelig kan vi da ikke bare sige til en Leila Hansen, at hun skal bare vente 5 år og betale 40.000. Skal vi så ikke lige, altså, det er jo så dejligt, at vi er her sammen, ikke? Fordi hvad er der på spil? Altså hvis man har muligheden for at blive hængende på sit dumme fyr og vide, at priserne stiger ganske langsomt, men man har måske ikke muligheden for at give om. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi hjælpe? Nu har jeg jo ikke naturgas på Lolland, og det tænker jeg heller ikke, vi overhovedet skal have. Jeg tænker, at vi skal bygge fremtiden på el, og jeg tænker også, at vi skal bruge det her overskudsprodukt, der er for landbrug, til at lave biogas, og i stedet for at fylde det her biogas. Så du repræsenterer, at der er et alternativ. Jeg ved, I har lidt, ikke også, stadigvæk? Der er stadig 30%, der mangler, og de er jo, som jeg også sagde tidligere, ved at hoppe over på varmepumper eller andet. Og det er jo derfor, vi skal have nogle løsninger, der kræver noget lovgivning, tror jeg, ændringer, hvor vi kan gå ind og hjælpe dem. Og Brians forslag der om, at fjernvarmeselskabet overtager gasfyret, kunne være en model, altså der kan være kompensation, så man er sikker på at få samme pris som fjernvarme. Der er forskellige modeller, men det afgørende er jo bare, at vi kommer videre og får sikret,
at dem, der først har fjernvarme om 5 år, at de ikke hopper over på noget samfundsmæssigt dårligere som, som varmepumper. Nu ved jeg jo ikke, om I har fået åbnet jeres borgmesterpakke eller kommunepakker, der er blevet sendt ud. De er ikke sendt endnu, de kommer. Godt, så lad os tage forskud på løgerne. Hvad er den mest, hvad bliver man gladest for at se, når man åbner pakken? Hvad er det, du serverer for kommunerne? Jo, men altså det, som vi egentlig serverer, det er sådan set, at man helt konkret lokalt kan se, hvor det giver mening at understøtte fjernvarme. Altså nu Holger og fra Lolland her, altså der er jo masser af muligheder også for fjernvarme på Lolland, selvom man ikke har naturgas. Men konkret i hovedstadsområdet, der har vi jo bare en voldsom problemstilling. Jeg tror, der er mange, der sidder og måske er lidt i tvivl om det, hvis ikke man har arbejdet med varmeplanlægning i mange år, og det er der mange kommuner, der ikke rigtig har. Og der prøver vi så bare lige at hjælpe en lille smule med det. Det er jo ikke et lovgrundlag, vi kan servere på, eller et lovligt grundlag til at planlægge på, vi kan servere. Men vi kan servere nogle visioner for, hvad der kan lade sig gøre. Det er sådan, at ud af de 380.000 naturgasfyr, der er, der skal 260.000 gerne over på fjernvarmen. Men så er der jo så 115.000, der ikke skal over på fjernvarmen, der skal over på nogle varmepumper. Yderligere så er der faktisk oliefyr og biomassefyr, der også godt kunne trænge til at blive skiftet ud. Det er sådan en anden sag. Men det vi serverer, det er sådan set nogle forslag til, hvor man hensigtsmæssigt kan kigge efter det. Og det bygger jo på, hvordan husene de ligger i forhold til hinanden, og hvordan varmebehovene de er. Jeg tænker bare, fremtiden det er det vel, at de her varmeværker, vi har, de skal vel erstattes, halmværkerne, de skal erstattes af varmepumper. Det skal være store varmepumper, der skal ind, fordi hvad er det for en energikilde, der skal futtes af med i fremtiden, for at vi får opvarmet vores boliger? Og så er det jo det, vi har jo faktisk 60% af vores borgere, jeg tror 60-70%, der er på fjernvarme på Lolland, men vi har jo nogle distancer ud til nogle huse. Det er også den der samfundsøkonomiske beregning. Og der er vi nødt til også at sige, at det er en anden situation end Gentofte, og vi er nødt til at have de borgere med på et lille varmepumpesystem i deres ejendom. Det er den vej, vi er nødt til at gå, og der er man også nødt til at sikre, hvordan kommer de med på den omstilling, og få udskiftet oliefyr og eventuelt de her pillefyr, de har. Og det er jo forskellen på land og by, fordi du har hovedstadsområdet som dit distrikt, ikke? Og egentlig vil jeg sige, i forhold til det her med, netop hvad skal vi gøre for de kunder, der akut står og mangler hjælp? Der er mange muligheder. Det, der er vigtigt også at få sagt, det er, at et eller andet sted skal der noget finansiering med. Mm. Fordi vi har både de kunder, vi måske skal hjælpe med at ikke stå i en økonomisk ben, men vi har i høj grad også de investeringer til den omstilling i elektrificering, du taler om. I hovedstadsområdet ser vi på varmepumper, vi ser på geotermi, vi ser på andre måder at lagre energien på, og det koster. Hvis vi ender med at gøre fjernvarmen, var jeg ved at sige, lige så dyr som gassen, så kan den være blevet nok så grøn, men så er alle kunderne forsvundet. Og så er vi ikke kommet igennem med den grønne omstilling. Så vi er nødt til at gå på to ben i det her. Vi er nødt til at finde en balance, hvor vi både bevæger os på den grønne omstilling og holder et rimeligt prisniveau. Der er en hilsen til dig her, Brian Mathisen fra Thomas Breddam i Roskilde, som siger, at han er voldsomt begejstret over din indledning. Vi er i krise, og vi kan løse den, og tusind tak for, at du peger på det. Agilitet er meget passende som begreb. Kan vi bede staten om at lave en klog midlertidig suspendering af en liste af regler? Hvilke regler er vigtigst at suspendere, så der kan skabes mere agilitet? Det er måske noget af den flaskehals, du taler om, altså at kigge ind i, hvor er det egentlig udfordringerne er. Hvor meget ved vi? Det er jo et dejligt spørgsmål, det her, ikke? Jamen, jeg tror, altså myndighedsgodkendelser er jo helt afgørende, ikke? Altså, og man kan sige, der er altså et eller andet med nogle gange, så der skal sidde nogle medarbejdere og lave nogle beregninger, hvor at de jo faktisk godt ved, hvor de ender henne, og så er der nogle høringsperioder og nogle forskellige sagsgange, og der så jeg meget gerne, at man kiggede på det, og også kiggede lidt mere på de stortalslov, og ender det så på en anden måde, end man lige har planlagt nu. Så er det jo sådan, det er. Og det er jo heller ikke sådan, nu lyder det som om, at den her snak kun er om fjernvarme, fordi Holger har jo fuldstændig ret, det handler jo også om varmepumper. Mm. Og det, vi har i Varmeplan Danmark, det er måske mange, der tror, det bare er fjernvarme. Det er det faktisk ikke. Vi har faktisk peget på, hvor der skal være 500.000 individuelle varmepumper. Så det er jo ikke kun den ene eller den anden løsning. En ting, der kan gøres i forhold til det her, det er jo, at man ved at spare de arbejdsgange, faktisk også spare arbejdskraft. Og det tror jeg, det er ret vigtigt. Altså, at vi simpelthen kan finde de løsninger, der fungerer nogle steder, og bruge dem bredt over landet. Jeg ved, det er noget af det, du også vejer på. Ja, altså, jeg synes jo, det er vigtigt, at vi kan spare noget arbejdskraft, hvis vi netop deler viden på tværs af hinanden.
En ting, som vi er begyndt at tale om, det er jo også hele udbudsreglerne. Der er rigtig meget udbudsarbejde. Det tager mandkraft både hos rådgiverne, hos forsyningsvirksomhederne og i kommunerne. Kunne vi lave en standard? Det er jo ikke, fordi vi ikke skal lave udbud, det er da fornuftigt, men kunne vi lave en eller anden form for standard, så når kommune 1, 2, 3, 4 skal ud, eller forsyningsselskab skal ud og udbyde rørarbejde, jamen så kan de trække en fra nettet, så er jeg ved at sige, og så rulle den ud, fordi jeg mener, at få lavet rør er noget af det samme fra kommune til kommune. Ikke? Så kunne vi kigge, det er det, jeg mener med, kunne vi kigge vores arbejdsgang igennem, og så standardisere, bruge viden, lære hinanden, så kan vi måske, for Brian har jo ret, vi er jo nødt til at have hænderne nu, de kommer jo ikke først om 5 år. Ja, jeg tror, altså noget af det, som vi også har peget på, vi udkom med Ingeniørforeningen med et notat for et par uger siden, og noget af det, man kunne gøre, det var jo at lave en national taskforce, der ligesom hjælper med nogle af de her sagsgange, så det ikke bliver fuldstændig det lovløst, men der skal jo være en lokal forankring og noget lokal viden i det. Så det synes jeg egentlig er vigtigt. I forhold til økonomien i det, så kunne man jo forestille sig, at hvis man nu som fjernvarmeselskab får lov at overtage et naturgasfyr, der er masser af fjernvarmeselskaber, der slet ikke er interesseret i det. Jeg synes, det er voldsomt administrativt tungt, og hvad ved jeg. Men man kunne jo forestille sig, at de blev kompenseret 75% i prisdifferencen i en periode, sådan at der er en gulerod for dem, der tilslutter sig og skriver under på den her kontrakt. Men at den der kompensation økonomisk for fjernvarmeselskabet, den bortfalder simpelthen efter 3-4 år, sådan at Finansministeriet også kan være med, men sådan at der også er en hånd på kogepladen for fjernvarmeselskaberne. Sådan en gode forslag, der vælter ud. Skal vi lige over til Kommuneland og høre? Altså, hvad kan I mærke det nu? Jeg tror mere i forhold til den omstilling med, at varmeværkerne skal overtage gassen, det har jeg sådan set ikke nogen holdning til, fordi vi har ikke naturgas på Lolland, og vi skal heller ikke have det. Så jeg synes, det er fint at hjælpe de her mennesker ud af en klemme, og det skal være solidarisk, og det vil sige, i at det er også alle vores andre forbrugere. Jeg får jo billige fjernvarme i Maribo. Et gennemsnits parcelhus koster 12.000 om året på 140 kvadratmeter at varme op, på trods af den krise, vi har. Det er jo vanvittigt billigt i forhold til, og der skal vi jo måske sige, at den her krise, vi har, der skal vi bygge det lidt på noget solidaritet, så jeg kan sagtens følge tankegangen. Men er der noget i, at vi skal have etableret en krisestemning i højere grad? Det har man jo ikke lyst til at gøre folk bange, men der er kommet sådan et godt forslag her, som jeg synes på en eller anden måde sætter en stemning. Det er Niels V. H. Sørensen, som skriver, at i den grønne omstilling kunne man jo også godt overveje at begrænse biltrafikken, altså mere kollektivtrafik, mere cyklisme. Man kunne finde på noget med road pricing, altså en eller anden form for beskatning af biler af de kilometer, der bliver kørt. Altså, jeg kan godt se, at det får dig lige til sådan at ryste. Jeg bor langt på landet, nu kører jeg elbil, og jeg synes ikke, jeg belaster. Så jeg synes ikke, jeg skal straffes for at bo på landet. Fordi at, Men krisestemning, altså benzinen er også dyr, der kan jo godt være et eller andet i, at vi skal mere systematisk gå til værks. Jeg tror faktisk, vi har en unik mulighed nu også for at sætte turbo på den her omstilling, fordi jeg tror faktisk, vi har befolkningen med os. Mm. Og jeg synes bare, at vi skal se at finde de modeller, der gør, at vi får lavet de rigtige løsninger. Mm. Det er lidt lettere at cykle rundt i Gentofte, ikke? Jo, men altså, der er jo for eksempel et forslag i vores kommunalbestyrelse om, at man skulle sætte temperaturen, i hvert fald undersøge, sætte temperaturen ned med 2 grader i alle institutioner og måske også bredt. Så der er jo noget, alle tænker, men jeg tror også, som Holger, vi er kommet over det her tipping point. Befolkningerne er med, så det er jo at gøre det. Vi kan måske skrue lidt op for tempoet nu, men jeg tror også, det bliver vigtigt at prioritere, og det er derfor, for nu kaster vi os lidt skrin over det hele. Hvad er det vigtigste? Og der er det jo godt, hvad Brian og hans folk, de gør ting og sager, så vi får nogle retningslinjer. Fordi det er meget nemt at sige, at alt skal gøres, ikke? Men jeg tror, man er nødt til at også finde ud af, hvad er det, der har effekt på den lange bane. Også så vi ikke bare kaster for mange penge ud af vinduet. Det er lidt farligt nu. Du nævnte jo netop, at vi kunne sådan set godt huske i 80'erne, hvor vi havde den lille energist, blandt andet. Altså forskellige kampagner, som gør os opmærksom på, at vi faktisk er en del af en udfordring sammen, og vi er kompetente, handlende mennesker. Jeg mangler jo sådan set, hvis jeg skal være helt ærlig, at høre både fra kommunerne og fra min varmeforsyning, at der er krisestemning. Der er jo ikke nogen, der siger til mig, skru lidt ned for varmen eller tage en ekstra trøje på. Ja, men også her tror jeg, at vi skal stå lidt på to ben, fordi det er, altså, der er muligheder i det her, men der er også muligheder for energibesparelser. Man kan sige, at det, der er fordelen ved, når energiprisen stiger, det er jo også, at den giver et økonomisk incitament for dem, der kan
til at spare på energien. Ja. Ikke? Og derfor er det jo rigtig fornuftigt, at vi sætter ind med tilskud på der, hvor folk enten ikke kan lave noget andet, eller ikke har de økonomiske muligheder for det. Men alle os andre, vi skal da skrue ned for varme. Vi skal gå i bad om aftenen. Eller stille nogle krav til noget kollektiv trafik lige nu. Stille nogle krav til kollektiv. Det er jo så ikke lige mit område, men mit, til sammenligning kan du sige, stille krav om lavtemperatur. Det er også en af de ting nu, Gentofte er også en af mine ejere, vi lige har besluttet, det er at øge afkølingstariffen, som netop er det, der gør, at vi sådan set sænker temperaturen i hele systemet. Brian, hvad Mathis? Ja, jeg tror, der er en stemning, man kan udnytte, men jeg er jo lidt smule fortørnet over i virkeligheden, at der ikke er nogen energisparekampagner. Jeg forstår godt, der bliver sagt jo indirekte her, at priserne er så høje, at incitamenterne er der, og forståelsen er der. Men man skal bare være klar over, at herre fru Jensen altså ikke helt er klar over, altså ved helt, hvordan det foregår. Hvad er det for nogle skjulte elforbrug, jeg har? Hvordan kan jeg spare, når jeg kører i min bil? Hvordan kan jeg spare på min varmeforsyning? Jeg har jo faktisk både spurgt hedengangle Dansk Energi, nu Green Power Danmark, jeg har spurgt Dansk Fjernvarme, jeg har spurgt Drivkraft Danmark, jeg har spurgt brancherne ad, som jo alle sammen taler om, at vi har en forsyningsmæssig krise, om de har lavet energispareinitiativer. Ingen svar. Jeg har ikke fået nogen svar. Der er ikke nogen, der laver noget på regeringsniveau. Der bliver ikke lavet noget. Altså hele Europa kan vi spare 10% af energibehovet. Og jeg synes bare, det er en lille smule mærkeligt. Altså, der er en masse skjulte behov derude. Det var den ene del, jeg gerne lige ville have lov at sige. Det andet, jeg gerne lige ville have lov at sige, det er, at vi skal dele med passe på med at lave noget, hvor vi ikke har borgerne med. Altså for eksempel sådan noget som tilslutningspligt, hvor man tvinger noget ned i halsen, der i forvejen er derovre. Og det behøver du ikke sige til nogen borgmester. Nej, det ved jeg godt, men jeg er ikke særlig stor tilhænger af det. Man kan så sige, at man kan give muligheden, og så kan man selv vælge som kommune, om man vil bruge det. Det forstår jeg som en udmærke. I forhold til VE, så er VE i Danmark jo ikke det, der løser gaskrisen, men VE er noget af det, der selvfølgelig er med til at løfte Europa ud af gaskrisen. Men igen, altså, vi skal faktisk efter min mening ind og kigge på VE-loven og noget med det lokale krav til det lokale medejerskab i forhold til at få de her ting stillet op. Og så kan det altså heller ikke nytte noget, at man stiller solceller op langt fra de store behov, i stedet for at de kommer op på tage tæt på Gentofte, hvor man har nogle store forbrug for eksempel. Altså vi skal også til at planlægge langt, langt bedre. Jeg er klar over, at branchen jo rokker sig over og skal betale for nogle ledninger og det ene og det andet. Det er jo den retning, vi skal i. Det er interessant. Det er åbenbart en del af pakken til dig, altså solceller på taget. Hvad er det? Lad os lige prøve at tage lige afsluttende her. Hvad er det ved tiden, der gør, at vi pludselig kan gøre noget, vi ikke kunne for et halvt år siden? Altså for eksempel sige til borgerne, prøv lige at se en gang. Kunne det ikke være fint med sådan en gang solcelle her? Det er vel to ting. Det ene er, at klimabevidstheden bliver større og større. Det andet er, at vi jo nu er en særlig krise, som jo på en eller anden måde er mere sikkerhedspolitisk og det er blevet lidt dyrere, men altså, det er heller ikke, i hvert fald min kommune, så slipper jeg det ikke, for vi ikke er særlig gasafhængige. Ja. Så på den måde er der bare nogle, altså, er der en masse ting, der skubber os og siger, nu skal vi gøre noget. Men altså, man kan jo også være, krigen kan jo være slut om 3 måneder, og hvad så? Ja. Hvad sker der så med gasbevidstheden? Ikke? Det kan også vare 3 år, ikke? Men jeg tror, at nu er vi i gang med noget, vi skulle have gjort alligevel, og det er jo det positive i det her. Forhåbentlig er vi blevet kloge på, at vi ikke kan have den slags venner, når det viser sig at være i den grad fjender. Tak skal I have, panel, fordi I tog debatten om, hvad det er for et samarbejde på langt og mellemlangt og nok også virkelig kort sigt. Der er rigtig meget godt, kan jeg høre, på vej til kommunerne i pakken. Se, hvis vi nu trækker lidt ud, så kan vi gøre plads her til Sten Christiansen, formand for Gate 21, og jo altså borgmester her i Albertslund. Jeg skal lige nå at sige mange tak for alle de gode spørgsmål og kommentarer, der er kommet. De bliver samlet op og skal bruges selvfølgelig til det arbejde, der ligger i fremtiden også. Værsgo. Tak for det. Og tak, Anja, for en fornem moderation af debatten her. Og tak til alle paneldeltagere for at stille op. Jeg tror, jeg vil påtage mig lige at samle nogle hovedpointer op, sådan som jeg har hørt det. Det første, det var selvfølgelig ministerens indlæg, hvor Bødskov jo meget præcis pegede på to store udfordringer. To af de allerstørste udfordringer, vi står overfor, nemlig den grønne omstilling, og så grøn skattereform, og så Ukraine-krisen. Hvis man sådan tænkte, at man ville få sådan lidt mere præcist
indblik i, hvad den grønne skattereform ville gå ud på, så må jeg så sige, at det leverede Morten ikke helt på, men fik dog indikeret, at det bliver industrien og landbruget, som kommer til at være i fokus. Og det er jo i høj grad også to områder, hvor der er nødvendigt med en indsats. I forhold til Ukraine-situationen, så er regeringen også opmærksom på at forcere uafhængigheden af russisk gas og russiske energikilder. Og det tror jeg også, at de senere indlæg jo meget kraftigt har understreget, at det var nødvendigt. Både Holger og Michael gjorde på fornem vis rede for, hvordan er det, kommunerne arbejder med en grøn omstilling, og hvad er det, vi er opmærksomme på der. Det handler om, på den ene side, at der er nogen, der producerer energi, men vi er også alle sammen forbrugere, og det er altså nødvendigt, at vi har et stærkt fokus på det, og også at vi får en mere agil planlægning, nogle flere redskaber til at kunne udrulle blandt andet fjernvarme med stor hast i de kommende år, hvis det er sådan, at vi skal sikre et sammenhængende energisystem. Kamma fra CTR gjorde det jo meget præcist, at vi har en meget, meget effektiv forsyningssektor, energisektor, som er klar til at levere. Vi står selvfølgelig kvad høje konjunktur, der er i samfundet, så står vi med mandskabsmangel også på det område, men vi har rent faktisk en effektiv energisektor, som rent faktisk kan levere løsningerne, og jo faktisk har gjort det siden 1970'erne, hvor vi jo i virkeligheden gjorde os uafhængige af den saudiarabiske olie. Og det var egentlig også derfor, og jeg godt afslutte mig at stille spørgsmål omkring liberaliseringen til ministeren, at jeg spurgte til liberalisering af affalds- og energisektoren. Altså er det nu, vi skal bruge umiddelbart mange kræfter i bestyrelser og andre steder på at diskutere, hvordan vi kan selskabsgøre sektoren her, frem for at have et fokus på de milliardinvesteringer, som er nødvendige i vores energisektor. Og det var ministeren ikke meget for. Nu er det jo ikke ministeren, eller nu er det ikke regeringen og kommunerne, der har en aftale. Det er regeringen, der har en aftale med de øvrige partier i Folketinget om lige præcis det. Så der er altså basis for politiske initiativer på det her område her. Og Brian sluttede så af, synes jeg, meget præcis med at tydeliggøre, at det er selvfølgelig, kan man sige, at boykotte Rusland i forhold til de energiforsyninger, som vi får derfra, men det går jo faktisk også den anden vej. Og jeg tror, at Brian har en rigtig, rigtig vigtig pointe i, at vi har nok gennem de sidste 20-30 år, kvæg vores effektive grønne omstilling, vendet os til, at det med en grøn omstilling, det er noget, der kommer med komfort. Nu kommer det også med krav til, at vi rent faktisk ændrer adfærd, at der er brug for, at vi også, når vi kigger på vores energiforbrug, kigger ind i det. Og at det er vigtigt at få borgerne med. Så formiddagen her har i hvert fald tydeligt gjort det, at vi har vigtige opgaver foran os. Det har vi i kommunerne, det har vi i regionen, og det har man også i regionerne, og det har man også nationalt. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi i G21 kan fortsætte med stærke grønne partnerskaber, som kan levere mange af de løsninger, som bliver efterlyst. Tak fordi I deltog her.